Got it! Hej hej, CO-Hex her. I dag der vil jeg vise jer en money glitch, der virker efter patch 1.13. Som I kan se her, jeg har de nye biler. Jeg kan også lige vise jer det. Hvis vi lige kan finde det. Hvor fuck er det nu i det henne, det her? Fuck, jeg er ret til det. Nej, det er ikke det. Nej, det er ikke det. Ja, det her, det ved jeg. Nej, at... Oh my god. Ja, sådan der. Se. 1.13. Og det er også efter den der hotfix, der blev lavet. Så den virker efter 1.13 og hotfixen. Okay, lad os komme i gang. Det første du vil gøre, det er at du tager en bike ud. Simpelthen bare køre en bike ud af din garage. Helt normalt. Sådan der. Når du er kommet ud af garagen, så vil du... Så er der en eller anden idiot, der bare står og holder der. Flyt lige din bil. Sådan der. Tak, idiot, mand. Så vil du få din ven til at hoppe på din bike, og lige så snart han hopper på, bare køre. Som jeg lige gjorde der. Bare lige køre lidt rundt om huset her. Og så vil du køre tilbage til garagen. Men du skal være sikker på, at du parkerer den, sådan, så han kan skyde dig, når du kommer ud i din bil. Sådan der. Og han må ikke gøre noget. Så hvis han tager en hjelm på, så skal I lige gøre det om igen. Men det gjorde han ikke, så vi går ind i garagen. Så når du er kommet ind her, så vil du tage din dyreste bil, eller bare den du vil money glitche med. Så den her bil. Den giver cirka 570 kroner fuldt opgraderet. Med alt og alt og alt. Sådan der. Du kører simpelthen bare ud med den helt normalt. Der skal... Ja. Og det er meget vigtigt, at du ikke rammer ham, der er på biken. Så det håber jeg ikke. Så ham der idioten, han skal lige flytte sig. Sådan der. Godt. Ingen panik. Så skal din ven skyde mig. Ja, sådan der. Din ven skal simpelthen skyde dig. Så vil du spawne. Og så når du er spawnet, som jeg er nu, så vil du bede din ven om at gå af biken. Og som du kan se herovre, så spawnede der en duplikeret bil. Det var den vi gik ind i. Den skal du ikke gå ind i. Du skal gå ind i den, der er herovre ved din garage. Så den der, den skal du bare lade være. Jeppe, så går vi. Det er spændende. Sådan der. Hvad er det, du laver? Fuck dig. Så fik vi lige skilt os af, men ej, politiet er her allerede. Nej, det var ikke sådan en god idé. Okay. Tekniske problemer. Ja, så er problemerne løst. Så går vi videre. Og så når I er kommet herover, så går I ind i den bil, som er duplikeret lige her. Sådan der, bare køre ind i den og køre ned til Los Santos Custom. Sådan der, godt det der. Du skal også lige være sikker på, at din ven de hopper op på bilen, inden du kører. Det er meget vigtigt, ellers så smadrer du glitchen. Så virker den slet ikke. Så kører vi bare videre hernede. Oh shit, mit game det frøs. Sådan der, så er vi tilbage igen. Det var fordi det frøs der, ellers så kører jeg helt i top. Så når du er kommet herned, så skal du lige... Så kører du de to første
hjul ind. De 2 første er dine forhjul ind. Men ikke for meget, så du sådan der. Det er nok passende. Og så vil du bestille en Can Wobble. Det er lige meget hvilken huse. Hvis du har 2 huse, så er det lige meget hvilket hus du bestiller den til. Bare køb en Can Wobble. Sådan der. Så vælger du bare et af dine apartment. Jeg vælger den der, som I lige kan se. Sådan der. Du forfølger mig bare, din grønne skolding. Okay. Så vil du lige ringe din mekaniker op. Sådan her. Og når menuen kommer frem, så vælger du den, hvor din Can Wobble er i. Fuck, hvad er det nu for en? Det er den der. Så der. Så kører du bare ind i garagen. Eller Los Angeles Custom. Når du har kørt herind, så lige så snart du klikker kryds på, at mekanikeren skal komme med Wobble, så spammer du den D-padden til siden. Så det ser sådan nogenlunde sådan her ud. Ja. Sådan der, så burde du komme frem med det her menu. Så går du herind, klikker selv, men du gør det kun én gang. Så den kommer den frem der og siger, are you sure you want to sell this vehicle? Og så venter du til, at den der lille orange cirkel er færdig med at spinde rundt. Så var den der. Og så bum, så kan vi sælge den 571.000 lige ned i kassen. Det er simpelthen bare det. Så kan du gøre det om igen. Simpelthen enkelt og dejligt. Ikke også? Ikke også, lille grønskoldning? Man kan bare gøre det om igen. Så kan man også bare... Ja. For man er så rig, så man kan bare gøre det her. Jeg er i hvert fald CO-heks her. Og vi ses. Oh shit!